sende mig til. Der var en opposition. Man får ikke alting, som man vil. Der er jo altid nogen, som kritiserer alt, man gør. Men jeg kan konstatere, den opposition, der var der før, den er der ikke mere. Den pandemi, den angik jo os alle rød som blå. Der blev så dejligt stille, da de fik et mundbind på. Vi glemte ikke, vi var uenige, sådan rigtigt. Men pludselig var der noget, som var mere vigtigt. I kan stole trygt på mor og oppositionen. Der arbejder tro, og vi kan slappe af. For der er ikke nogen, som puffer mig at tro dem, når de travlt beskæftiget med at spritte af. Mens jeg styrer Danmark sikkert gennem smitten, rykket tinget sammen bag mig ind mod midten. Sådan endte vi med at blive ganske tætte. Som jeg siger, vi må sgu leve med det. Vi lever med det, vi må jo leve med det. Vi lever med det, indtil vi vælter med det. Som statsminister kan man ikke altid være flink. Der ryger nogen hoveder, og der ryger nogen mink. Jamen herregud, så tænk da lige på mit arbejdspres. Så går de op i hjemmeløgn, slettet sms. Jeg bliver sgu godt nok træt af deres detaljerytteri. Det blev meget lettere, da vi sammen drog i krig. For hvis der er nogen, der siger, at jeg er hård og ufin, så svarer jeg, hallo, se lige på ham der, Putin. I kan stole trygt på mor og oppositionen. Det er os. Nu de enten med mig eller neutral. Og der er ikke mere snak om det der med tone. Nej, nej. Jeg er blevet de borgerliges general. Vi kan mødes om at få Putin for en krigsret. Vi kan spise sammen, jeg kan lave en rigsret. Og der er ingen, der snakker mere om at slette. SMS'er, de kan sagtens leve med det. Og alt den snak om køb af en mobiltelefon. Og hvem kan styre hendes departementchef? Det drukner, når man står med sådan kampbataljon. Så hvem tror du, der har den højeste rangchef? Vi lever med det, indtil vi vælter med det. I can stole a trick.